Match. Makron til dig. Makron til mig? Nej! Jeg må gerne lige lukke flere over, så I eventuelt kan vælge hinanden. Ja, men jeg tror, vi tager Mikkel med. I got it on camera. Hvad? Hvad? Skal vi løbe? Ja, ja. Vil du bare Ja, kommer du ikke lige herover med slice?